Er vi alle sammen? Nej, jeg har det! Jeg kan spille favør til det. Skal jeg? Okay, I skal gå i gang med at synge, altså i samme tempo, i normalt tempo, okay? Så går jeg i gang. Og jeg kan godt lige sige stop, så tæt lige ind, ikke? Okay, 1, 2, 3, nu. Og en gang til. Bare vent til, altså I kommer, lige spil kommer. Okay, nej, jeg har det. I starter, når jeg gør sådan her, okay? Nej, ikke. Okay, 1, 2, 3, nu. Really?